Nikolaj Krag, endnu en sejr over Hvidovre her til aften. Hvordan var det at spille den kamp her i dag? Jeg synes, det var en rød kamp med dejligt på 3 point, det vi gik efter, så det er helt perfekt. I har tidligere haft en lille smule vanskeligheder mod Hvidovre, som til synligheden er svært for at holde at spille med, eller spille imod. Hvad er det, der gør det sådan lidt svært? Det er svært at sige. Det ved jeg ikke rigtigt. Vi skal bare ud og spille vores spil, og det føler jeg ikke rigtigt, vi gør. Vi gør nogle ting, som nogle svære ting, end det vi er dygtige til, og det formår vi ikke rigtigt i dag, men det er jeg sikker på, at det nok bliver rettet på. Rettet på. Der er jo momentvis i hvert fald gode takter, og som du selv siger, I har så ligesom lidt bump på vejen. Hvordan kan det være, at det lige pludselig også ændrer sig sådan? Det er jo de samme kæder, det er de samme ting, der sker derinde. Hvad kan du sætte på de der? Ja, det er et godt spørgsmål. Jeg har ikke så rigtig meget at sige til det. Vi må bare tage det bedste med på den her kamp, og så vi er klar til på søndag mod Herlev, hvor de står på døren. Du er kommet ind i en kæde med Rosie og hvad hedder det, Andersen, og det ser ud som om, at I finder hinanden rigtig godt. Det er jo gået rimelig hurtigt, kan man sige, at I er blevet sat sammen. Jeg kan kun give det ret. Jeg synes, vi er en kæde med rigtig meget fart og speed, og vi finder hinanden rigtig godt lige nu, og det synes jeg bare, vi skal blive ved med at måske gøre det lidt mere enkelt, men ja, det er rigtig god takter, synes jeg, lige her nu. Og I fik de 3 point i dag, og I er gået forbi Odense i tabellen her. Der er 2 kampe tilbage. Hvordan ser du frem til de her næste par kampe her? Det er selvfølgelig rigtig spændende. Vi skal selvfølgelig knokke røven ned i bukserne, så vi kan blive den top 6 der. Lige nu er vi der, så det er, hvad vi gør altså. Og top 6, og hvis det nu skulle blive plan, hvordan ser du så det her plan her? Ja, hvis vi nu havner der, så må vi tage den derfra. Jeg synes, hvis vi spiller vores bedste, så kan alle slå alle, og så vi skal bare være 100% fokus på der, hvor nu vi havner, men lige nu er fokus på, at vi skal blive i top 6. Selvfølgelig kan man ikke sige, at det er en fordel at blive i play-in, men, eller hvis man skulle komme dertil. Men hvis man nu kommer godt ud af det, kunne det så være godt kick-off til kvartfinalen? Ja, selvfølgelig vil det. Det giver måske lidt ekstra, hold, lidt ekstra boost til holdet, og så er vi ekstra klar til kvartfinalen, og kan lige have nogle flere dage at kigge på dem, vi får i kvartfinalen, og se lidt video på dem, så det ser jeg kun som en positiv ting. Men hvis nu vi havner i play-in, så er det det, vi spiller efter. Vi må se, hvordan det går de sidste på kampen. Held og lykke og tak for tiden. Tak.